Nu skal vi hækle vrang, tunesisk vrang. Jeg har startet med at lave en luftmaskerække og lave en grundrække frem og tilbage. Og nu skal vi hækle vrang. Jeg skal have garnet ned foran ribben. Ind i ribben. Trækker garnet med tilbage. Upti. Og der kommer en lille knude. Jeg prøver igen. Jeg med højre hånd og nålen fører jeg garnet ned foran ribben. Jeg holder garnet væk med min tommelfinger og trækker garnet med tilbage. Jeg bliver ved. Jeg løfter garnet ned foran ribben. Jeg holder det tilbage med min tommelfinger. Jeg går hen og griber fat i garnet og trækker med. Jeg kan se, der kommer nogle små knuder. Det ligner faktisk en vrangmaske, som man strikker den. Jeg bliver ved. Fører garnet foran arbejdet ind under ribben. Trækker garnet ned til siden og trækker garnet med tilbage gennem ribben. Jeg strammer lige op her. Her strammer jeg lige op, så det bliver løst. Når jeg kommer ud til den sidste maske herude, så hækler jeg en dobbelt venstre kantribbe. Det vil sige, at jeg går ned i masken, men har to lykker på nålen. Og slår op og trækker igennem. På vrangpinden gør man det samme som ved retpinden. Man hækler almindeligt tilbage, det vil sige slår op igennem en. Og slå om igennem to lykker resten af rækken. Og jeg synes lige, vi skal se mig lave vrang igen på fremrækken, når jeg kommer herhen. Nu laver jeg vrang igen. Jeg fører garnet ned, holder det ud til siden og trækker tilbage igennem masken. Så kan I se her, så ligger der to rækker af knuder over hinanden.